Der er 2. Herovre. Løb den vej. Ud der. Prøver vi lige at åbne forsigtigt her. Nå, prøver vi næste. Det er altid sådan lidt nævner, når man åbner ind til døren. Jeg ved aldrig, om der er et vildt dyr, der hopper ud af hovedet på en, jo. Eller en vild gang isolering. Ja. Det prøver vi at kigge her. Nej, hvad har vi her? Prøver vi lige at lyse en gang. Der har vi simpelthen indgangshullet. Så det er godt nok.